Okay. Hej. Jeg laver den her video, fordi at i anledning af, at jeg lige har fået et kørekort, og jeg er super glad, men hvad mine forældre ikke forstår åbenbart er, at der ligesom skal være noget at køre i, og det har jeg ligesom ikke fået med. Så nu har jeg kørekort, men ikke nogen bil, og hvad skal man bruge det til, ikke også? Så nu har jeg besluttet mig for at tage sagen i min egen hånd og lave den her video, så der måske er en sød fyr derude, som kunne få kontakt til mig, så vi kunne lave en lille byttehandel, tænkte jeg, hvor vi kunne mødes. Jeg er jo en rigtig sød pige, så du skal også være en rigtig sød fyr, men vi kunne mødes, og jeg kunne få en bil, og du kunne få lov til at være sammen med mig, og vi kunne have det lidt sjovt. Og det er lidt specielt for mig, fordi det er min første gang. Så hvis der er nogen, igen, kun søde fyre, jeg gider ikke, hvis, du er rigtig grim, vel? Men kun søde fyre, så hvis der er en sød fyr, der ser det her, så måtte han gerne skrive til den her mail. Her. Det kan man godt se. Og så kunne vi mødes. Det var det. Hej.